Hej, velkommen til Fiskeris Grejnyheder. I dag skal vi kigge nærmere på det nye low-profile baitcaster multihjul Spike LP fra Abu Garcia. Og kort fortalt, jeg har fisket en del med det. Jeg har tyvstartet. Det er et ret lækkert hjul. Jeg har brugt det både til gedder og arbor. Det er egentlig et hjul, der sådan primært er tiltænkt store arbor og tandart, men det fungerer mindst lige så godt til det lette gedefiskeri eksempelvis. Det vil være helt super til havbars. Det vil være et perfekt hjul til det lette jigfiskeri efter torskene. Det kan også bruges til fladfisk. I det hele taget et super lækkert allround hjul, der kan bruges til alt det lettere fiskeri efter rovfiskene. Men lad os se lidt nærmere på detaljerne, og så lad os ellers suge ud og fiske endnu en gang, for lige at banke på fisk på det, så du kan se, hvordan det virker. Her kan du se hjulet lidt tættere på. Der er ergonomiske kompakte håndtag, som ligger virkelig godt, når du spoler ind. Der er stjernebremsen her. Der er centrifugalbremsen. Der er lineføreren foran, som giver et super godt lineoplæg. Og så har vi den her Magtrax magnetbremse. Giver en suveræn god tension på spolen, så du undgår overløb i kastet, uanset om du bruger små svirpekastet små avn, eller lidt større avn, der skal kastes lidt kraftigere. Hjulet er lavet med en X-Craftic aluminiumsramme, og der er 9+1 kuglelejer, så det kører super smooth. Her du kan se, det hjul, vi har her, det er det hjul med den høje gearing, altså 7,1:1. Der er tre forskellige modeller med tre forskellige gearinger. Nå, nu har jeg fundet et område her med en del fisk, der er ret mange byttefisk, og jeg ser også enkelte større arbor og lidt gedder og nogle presnødder også. Så nu er det bare lige der med at få den til at hugge. Det er ikke rigtig lykkedes nu. Jeg har haft flere følgere og flere, der har været interesseret, men ja, de er pænt sky. Jeg har endda meget tynd line på og super tynd forfang 0,20 fluorocarbon. Så, men vi må se, om ikke lige vi kan overlæse en af dem. Så er der fisk. Det var lige en rovfisk, der stod og holdt øje med den der brasenstime der. Jeg har meget tynd forfang på, så vi må håbe, at det går her. Det kunne godt virke som en gedde. Der ryger en retur.